Og dagens Og det er Ayşegül, og det er Mads. Gynekologları. Og det her, det er Linda. Hun spiser æder som helt altid. Hun æder konstant. Og hun er på fuld Nu skal op i alfanen. Hun er på fuld venstre. Kom, lad os gå. Ja, og det er skolen skrabber os. Og Gysha skal lige vise, hvordan det er. Gysha, hvorfor bruger du ikke bare elevatoren? Den er lige der. Ja. Det her, det er Dylan. Hej Dylan, hvad laver du? Og det her, det er Madjam, tror jeg, hun hedder. Men jeg kan ikke Ja, hvad siger du til Mohammed-tegningerne? Hej. Det er skolestærker. Og det burde altså. Det var Madjams ting, der røg ned ind i en standkort, ligger dernede. Dem, der tager den hurtigst, de kan nå at tage den. Ja, og så er vi i en elevatoren. Ja, vi håber ikke at komme ned ad trapperne, altså. Allah. Det har Allah. Nå, okay. Ej, hvor er det dårligt, man kan. Og det her, det er Anam Nam Nam, Babam Nam Nam. Anam Babam, evet. Anam Babam. Og det her, det er Shaker, og det her, det kan jeg ikke huske. Det er Paki. Paki, Paki Power. Paki Power. Åh, nu bliver hun sur. Hun har bombe i tasken. Og det her, det er Rally, hun er god. Og det så har hun er nørd, hun laver lektier igen, og det bliver Bianca, og det er Heidi. Alhamdulillah, jeg bliver glad for det i dag. Ja, hun er god. Og det er skolen. Og det er Gysha.